Sådan. Sidder den sådan... Og det er det vende hovedet til. Det ser så fint ud. Det er godt. Den røg af. Gør det næs? Det er ikke godt. Hvad kæft, hvor er det godt. Den fik jeg. Det var fandme noget lort. Den fik jeg. Helt sikkert. Første film, første film. Nå, hvad... Gjorde den næs i knæet, eller hvad? Ja, jeg var bange for, jeg var lige bange for, at jeg må lige rulle op på røven. Men de røg det af. Ja. Det vil da sagtens løsne dem lidt. Nej, men jeg kan bare mærke, at det er reddet lidt i knæet, ikke? Ja, det er jo det. Jeg har sådan en drøm nu også. Lækkert. Jeg var faktisk totalt afslappet, og ikke rigtig lækkert. Det er godt. Det kan vi godt lide. Jeg fik det rimelig meget. Hvad skete der med dig? Det var lægen, du var nede. Eller ville du også? Ja, jeg bremsede bare. Så skulle jeg have en ski. Den har du glemt. Ja. Den lå deroppe på midten. Du lå på bakken? Ja. Så kan det sgu godt være, at jeg klikker ud med ski. Er det jo det i hvert fald? Fordi jeg skal Nej, det gjorde det ikke. Det kan vi jo se på. Okay, lad os høre historien så. Lad os lige høre historien, så kan vi se det bagefter. Det jeg tror, der sker, det er, jeg giver den gas. Og så mister jeg kontrollen over bilen ski og soler. Ja, det er meget rigtigt. Det er meget rigtigt. Ikke. Vi kan ikke få den der som teknisk fejl. Nej, det er ikke. Teknisk uheld. Det er det med ikke. Jeg var bange for, at jeg ikke kunne vise den. Jeg lå over røven, og så kunne jeg godt mærke, at nu sker der lidt. Så måtte jeg op og... Jeg var bange for at gå rundt. Jeg snakker om mit brækket. Det er noget værd noget. Jo, det var meget. Ja. Der må se alt. Der kommer også en lys. Det går alt går i slow. Det er så ikke altid det helt rigtige effekt, man får med på vejen. Det kan godt være, men det går sgu i slow. Ja. Vi kan tænde noget. Ja, du skal stadig til den der. Også den anden. Jo. Det er op. Ej, den er fint. Så kører vi sgu. Jeg tror vi skulle nødt til at tage liften, ikke? De står også der, de står der. Hvor er vi igen? Det var sgu ikke Chris. Nå. Det var fandme et fedt styre. Jeg var ikke. Jeg laver bare ned for at samle en ski op. Det var ikke en teknisk fejl, vel? Nej. Der er en kørefejl. Slukker du lige, Jonas?